Hej, jeg hedder Christian, og jeg kommer fra en virksomhed i Danmark, som sælger kvalitetsprodukter. Vi er en handelsvirksomhed, som har rigtig mange forskellige brand, og en af dem, det er Peugeot. Peugeot er et virksomhed, som laver salt og peber, og det har de gjort i rigtig mange år. Vi er helt tilbage i 1840, da de starter op som virksomhed. Det, der er unikt ved Peugeot, det er, at de laver den bedste kværn. Og derfor giver vi livsvarig garanti på kværnen. Derfor er det især næsten ligegyldigt, hvorfor et restaurant I går ind på, så står der Peugeot på den. Simpelthen fordi, at den laver den bedste peber. Så når man kværner på den her, så er man sikker på at få alt aromaen og alt ud af peberen, som man gerne vil. De har også et patenteret system nede i bunden her, som kan regulere alt efter, om det skal være fin eller grov. Så man kan starte med at lave rigtig fin, og så kan man lave det grovere, hvis man gerne vil. Kop & Kande kører med en speciel kampagne i øjeblikket, og det vil sige, at hvis man køber et kværnsæt ved Kop & Kande, så får man 5 gratis opfyldninger. Og det vil sige, at man kommer bare ind i butikken, så får man lige et stempel, så kan man komme ned og fylde det gratis op. Så super kværn, som man har resten af livet.